Ja, og jeg vil så fortælle, hvordan man udleder kosinusrelationen. Og det gør man ved hjælp af en vilkårlig trekant, som vi ser her på billedet, som er delt op i to retvinklede trekanter. Og der skal man finde cosinus af Pythagoras for hver den trekant. Og i den første her, der er det x i anden plus h i anden er lige c i anden. Og den anden er det b minus x i anden plus h i anden er lige a i anden. For så skal man så isolere h på hver side, så det bliver i den her trekant, der bliver det h i anden er lige c i anden minus x i anden, og i den anden trekant er det a i anden minus parentes b minus x i anden. Så ved vi, at det er det samme, og vi kan derfor sætte det ind sådan her, som det står her, fordi at h i anden er det samme som h i anden. Og det første vi gør så her videre for det er at vi ganger parentesen med sig selv, så det siger b gange b giver b i anden, b gange minus x giver minus bx, og minus x gange b giver minus xb, og minus x gange minus x giver selvfølgelig plus x i anden. Så forkorter vi det, så det bliver til b i anden plus x i anden er lige 2bx, fordi bx og xb det er det samme. Og så hæver vi parentesen, så det, og når det er en minusparentes, så skal man huske at ændre fortegnene på alle tegnene inde i parentesen, så det bliver minus b i anden minus x i anden plus 2bx. Og så fjerner vi x i anden ved at lægge x i anden til på hver side. Så det bliver c i anden er lige a i anden minus b i anden plus 2bx. Og så skal vi have det sidste x væk. Og det gør vi ved hjælp af at kigge på trekanten igen her. Vi har den her x, og det kan vi gøre ved kosinusreglen, som er cosinus til vinklen, som er lige den hosliggende divideret med hypotenusen. Og det er jo så i det her tilfælde cosinus til a, som er x divideret med c. Og det kan vi så gøre sådan, at x står på den ene side ved at gange med c på begge sider, så det bliver x er lige c gange cosinus til a. Og der kan vi så sætte det her resultat ind i stedet for x's plads her, og så bliver det til den ligning vi kender hernede. Og for at få den til den omskrevne kosinusregel, hvor man finder til sidst vinklen, cosinus til vinklen, så skal man bare isolere cosinus til vinklen. Så